Claus, mand, du må være den nye. Velkommen her til vores kollektiv. Det er Mave. Det er vores fælles hund. Hej. Hej, hej. Det er vores tv. Det er vi fælles om ikke at betale licens til. Er du til pot? Vi ruller videre. Her er så vores fælles bad. Og det er vores tandbørste. Det må så være vores. Hold nu, det er mine øller. Den holder du snitterne fra, mand.